Ja, hej. Vi har sat os ind på en lille café her i Wien. Vi har fundet dansk bassist, Mads Uddag. Fantastisk. Og Mads sidder her på en café i Wien. Hvad bringer dig til start? Jeg er nede på, om man kunne kalde en lille slags studietur. Ja. Det er for det, at jeg spiller bas. Du spiller bas? Ja, det gør jeg. Okay. Hvordan? Sådan, altså orkesterbas? Ja, med bue. Det er sådan en bue? Med bue. Okay. Det er meget svært, er det ikke? Det er mange, der tror, men det er faktisk lidt slemt endda. Man skal bare lige lære at holde rigtig på den. Og jeg har set hernede, at de er ret gode til det der med at holde på den der bue. Hvordan holder de på den i forhold til i Danmark? Er det meget anderledes? Ja, det er ikke helt det samme. Det er ikke helt det samme. Hvis nu tænker det er en bue, så holder det lidt mere sådan her. Oppe i Danmark. Og det giver helt specielt mange, så det er nede og studere lidt. Og en klang du godt kan finde dig? Ja, det vil jeg sige. Det er dejligt. Fedt. Ja, okay. Du er en af de eneste danske bassister, der er hernede og tjekke op på det? Det er sgu mene. Jeg tror aldrig, der har været nogen før, faktisk. Okay. Nå, men ja, det ene skal være den første. Det er rigtigt. Nogen skal vise vejen for de andre. Man kunne kalde dig en pioner. Det kunne man fristes til. Jeg synes, det er faktisk meget pænt. Det må du godt. Okay, ja. Men hvad så ellers? Hvad får du ellers tiden til at gå med hernede? Altså, er der nogle gode klubber og restauranter, du går på? Sådan, hvor du der er sådan en forretning, jeg har den er ret glad i. Okay. Den hedder Mostly Mozart. Ui. Det er en dejlig forretning. De har alle mulige ting, og det er sådan noget med Mozart, og han var en stor komponist, jeg ved ikke om du kender ham. Nej, fortæl lidt om det. Jo, jeg har hørt lidt om ham. Han er ret populær, tror jeg. Ja. Han levede hernede for nogle år siden. Rigtig boede han her? Ja, det er lidt længe siden. Jeg ved ikke helt præcis, men det er ikke sådan lige for nylig. Nej, okay. Det er i hvert fald et par år siden. Er det ikke noget med det der Wiener-klassik? Jo, det jeg tror, det er sådan 30 år siden. Det er vel ikke tør på strømmen? Nej, det er godt. Nå? Du er ikke vant til. Mozart, det skulle I putte på, der hænger meget ude. Det er noget med andet. Så der øver der bueteknik med en kop kaffe. Ja, står vi så foran Mostly Mozart, en af de berømte forretninger. Vi fik et tips om af den danske bassist fra før. Og nu vil vi prøve at se, om han måske er derinde, og vi kan få en snak. Så kom med. Jeg står derovre. Så har vi jo Mads. Goddag. Du står her igen? Hvordan er det med at have en lille tur ind på Mostly Mozart? Ja, det ser godt nok spændende ud af alle de ting, de har her. Ja, det er fint. Det er faktisk næsten bedre med musikken. Du står og kigger på nogle dukker der, kan man jo se, hvordan musikken lyder. Ja, det er rigtigt. Skal du have har du en kone derhjemme, du skal have noget med hjem til, eller hvordan? Nej. Nå. Nej. Nå. Hvad? Så kan man øve sig lidt i lidt brugteknik. Så kan man tage sådan en ting her, og så kan man leve ud, fordi det gør sådan her. Er det sådan, de gør vinerne? Det er sådan, det gør hernede. Okay. Det er altid man lige måde, det man holder. Man skal holde rigtigt. Nej, det ser godt ud her. Det er sådan en kuglepind. Og ellers så har sådan noget Mozart. Nej, det er ikke Mozart kugle. Det er en Mozart bas. Men det er altså en ting, som Mozart har lavet. Kom her. Det er sådan noget, han spiste så. Han levede der. Han opfandt det. No. Det er meget sundt. Og så bliver man meget kreativ og laver musik. Okay. Det er godt ud. Det er dejligt. Så er også lidt fest. Men det skal være festligt. Ordentligt fest også. Lige sådan en der, så oplever det sjovt. Det er lov for dig. Det er sådan en, så lige inden man skal øve der, så lige sådan en. Det er godt lov for dig. Ja.
you.